Lars, et enkelt point i Vejle. Hvor tilfreds skal vi være med det? Taget kampen i betragtning, så skal vi være tilfreds med at få et point. Det er ikke det, vi går efter. Vi går efter at vinde hver gang, og det er vores mindset. Men når vi ikke spiller bedre, end vi gør i dag, så tager vi et point med. Ja, hvad var det for en kamp, du så? Det var en kamp med masser af fejl fra vores side. Og jeg synes egentlig, at vi starter godt og har styr på det, kommer foran. Og jeg synes egentlig, at vi sætter os på kampen. Og vi laver stadigvæk fejl. De laver også store fejl i deres opbygningsspil. Og mister bolden på nogle uheldige steder, som vi ikke slår kapital af. Men så pludselig så står der 1-1 igen på en af de fejl, som vi snakker om. Og noget af det, som vi snakker om, det er ikke skide godt, det er, at det er de tekniske fejl, altså vores pasninger, vores modtagninger, vores beslutninger, var simpelthen for dårlige i dag. Og det kan vi heldigvis gøre noget ved. Så når vi præsterer til det, på det niveau, vi gør i dag, så tager vi et point med. Ja, vi har før spillet kampe, hvor vi synes, at vi var rigtig gode, men stod med 0 nu, har vi spillet en dårlig kamp, men står med trods alt med et point, det kan vi vel godt bruge til noget alligevel? Ja, men det er det positive. Det er det positive, at vi får point med. Men vi går efter 3 hver gang, så det er også derfor, at vi er så forbandet. Men heldigvis så er det her noget med os at gøre, fordi vi bliver ikke presset til de fejl, vi laver. Det synes jeg ikke. Og jeg synes, vi snakker om, at vi mister bolden, Vejle bliver farlig. Vi mister bolden, Vejle bliver farlig. Vi mister bolden, Vejle bliver farlig. Og de omstillinger, de får, dem tager de sig, og det er de gode til, og bragt mange folk med. Men vi sætter os selv i nogle dumme situationer for mange gange, og kommer til at skal til at bruge for mange kræfter til at på at løbe bagud, fordi vi ikke er dygtige nok. Og det er noget høj. Så hvad er det, du gerne vil have rettet op på, når vi møder OB om nu? Nå, men vi skal have præstationen en gang til. Vi skal ud og finde vores niveau med bolden, fordi vi er et godt fodboldhold, og vi vil gerne spille, vi har mod til at spille, og det skal vi blive ved med. Vi må ikke stoppe med det, som vi har gjort, og det her, det er en enlig svale, det er jeg helt sikker på.